Velkommen til den her samtale her med Mathias Klinske, a.k.a. Ash, a.k.a. tusindvis af andre stemmer. Ja, det er rigtigt. Mathias, skal vi ikke lige starte med at få præsenteret dig? Ja. Du er blandt andet stemmeskuespiller. Jeg er stemmeskuespiller. Jeg har dubbet i rigtig mange år. Snart 30 år har jeg lavet, tegnefilm. Som I ved, så tror jeg, at den, jeg har, er mest kendt for, det er nok Ash fra Pokémon, tror jeg. Men jeg har lavet virkelig, virkelig meget gennem tiderne. Er der nogen, der sådan, der har fyldt mere for dig end andre andet end Ash? Ja, altså Ash har fyldt meget, fordi han har, det har gjort i så mange år jo. Det har været i 23 år, tror jeg, eller sådan noget, jeg lavede det. Men ellers så er der mange, der kender... Kim Possible har jeg lavet, hvor jeg er Runstoppable. Jeg har lavet Fremtidens Batman, hvor jeg er McGinnis, og ja, hvad har jeg lavet? Og det er jo det værste ved det hele, fordi jeg har lavet det så mange år, og jeg laver det jo næsten til dagligt, så jeg laver så mange forskellige roller, så ofte så kan jeg simpelthen ikke huske, hvad det er, jeg har lavet. Men jeg har lavet en masse biograffilm, jeg har lavet en masse alt, hvad der kører sådan i fjernsynet på Cartoon Network og Disney Channel og hvad nu. Så ja, rigtig meget, rigtig mange små roller, men også nogle større roller. Og nu sidder vi her på Copenhagen Gaming Week og optager det her som en podcast, og til slut i samtalen her, så vil der også være mulighed for at stille spørgsmål fra publikummet, så dem tager vi med senere. Hvis man sidder herinde, så er det altså lige med at spidse ørerne, og hvis I allerede har nogle spørgsmål nu, så kan I jo forberede dem. Men det kan også være, at der kommer nogen undervejs. Men Mathias, udover at du ligger også bare lige for at sætte scenen og fortælle, hvem du er, udover at du har lagt stemme til vitterligt, i hvert fald hundredvis af ting, måske tusindvis af ting, ja, så er du også pilot. Ja. Hvordan harmonerer det? Jamen det harmonerer med, at jeg er jo uddannet pilot og flyver. Det er sådan mit du flyver. Ja, det er præcis. Det var mærkeligt andet. Det er sådan mit hovedjob, og det var ligesom da jeg var 20 år og fandt ud af, hvad skal jeg blive skuespiller? Det jeg gerne vil, eller vil jeg gerne være pilot? Der var det sådan lidt, altså jeg kunne blive pilot og samtidig lave tegnefilm ved siden af, så jeg tænkte, okay, vi prøver det. Og det var ligesom vejen, jeg gik. Så når jeg ikke flyver, så laver jeg tegnefilm. Og det fungerer egentlig meget godt. Pilot, det er jo ikke sådan noget 8-4 job, det er meget forskelligt. Nu er jeg for eksempel fri indtil på torsdag, og der laver jeg bare noget tegnefilm i stedet for. Så det fungerer ret godt. Har du så nogensinde prøvet, at du sidder som pilot og siger, hej, velkommen til? Nej. Det gad jeg godt sidde i flyveren. Lidt nervøs. Ja, lige præcis. Velkommen ombord, nej! Nej, det går helt galt! Præcis. Jeg tror, du vil bringe lidt underlig stemning i kabinen, sådan umiddelbart. Så nej. Måske på den sidste dag, der kan jeg godt lave en introduktion som Ash, men ellers ikke. Nej, det kunne ellers være vildt nok. Så kører der sådan en samtale mellem alle dine karakterer, og dem, der sidder i flyver, og tænker bare, oh my god, jeg skal til USA. Ja, præcis. Eller 8-10 lange timer. Trykker lige. Nå, men hvad hedder det? Men lad os bare tale rigtig meget om Ash, fordi jeg tænker også, dem, der sidder her, dem, der lytter med, det er en karakter og en verden, der har fyldt rigtig meget for mange. Ja. Hvordan startede det? Det startede med, at jeg var... jeg har været en 13 år, tror jeg. Og blev kaldt ind til en stemmeprøve på noget, der hed Camp David i sin tid. Et studie inde i København. Og vi anede simpelthen ikke, hvad det var. Manga dengang var ikke så meget dobbet. Der var lavet noget lidt... hvad havde vi lavet? Dragon Ball, tror jeg, vi havde lavet, som var sådan det første, vi sådan rigtig dubbede. Men ellers ikke på samme måde. Og det univers, altså vi var sgu lidt forvirret, for vi havde ikke set det før. Altså, det var nyt. Men vi lavede stemmeprøve på det, og jeg fik rollen som Ash, og det var fantastisk. Og vi tænkte, nå, der kommer de her 24 episoder, som der normalt kommer, og så var det det. Og da vi gik i gang med det, var vi stadig sådan lidt, det var sgu lidt noget underligt noget, men egentlig, det fængede egentlig meget godt. Der var ingen, der havde drømt om, hvordan det skulle stikke af, og hvad det egentlig skulle blive til det her. Slet ikke. Klip til 23 år senere, hvor jeg regnede sammen, at jeg tror, jeg har lavet plus minus lidt, men 1238 episoder og 23 film. Og det er vanvittigt.
Det er den tegnefilm, der har været længst tid ongoing nogensinde. Altså, det er det. Og der snakker vi også sådan noget som Scooby-Doo og Smølferne og alt sådan noget. Der er Pokémon den, der har kørt længst tid ongoing. Men for det første, så er det jo et meget, meget tidligt tidspunkt, du starter på som 13-årig, ikke? Ja. Så der er helt klart en eller anden, sådan, du ved, der må have været en overgang fra, at du er teenager, til du bliver voksen. Ja. Hvordan fungerer det? Fordi du ved, jeg går ud fra, at din stemme har forandret sig en del fra du er 13 til du er nu. Ja. Jamen det har den også, og det vil man også kunne høre, hvis I hører sådan den første sæson, eller de to første sæsoner måske, der var jeg de der 13-14 år, som sagt, og der er min stemme, den er sådan lige på vippet, den knækker sådan i overgang. Og så er det vi nået lidt længere frem, så fik jeg jo den dybe stemme, jeg har nu. Jeg har ikke nogen dybe stemme, men jeg har den mere min egen stemme nu i hvert fald. Ja. Og der skulle vi ligesom beslutte, om skal der en ny Ash indover, eller kan vi gøre noget? Og der valgte jeg simpelthen at sige, at jeg kan tage den lyst. Så jeg siger, åh nej, det er Team Rocket! Pikachu, jeg vælger dig! Og gå lyst. Og der er vi simpelthen fat i Pokémon over i USA og sige, prøv at høre, hvad siger I til det her? Vi kører med det, i stedet for at skulle ud og finde en ny. Og det sagde de fint nok til. Så det kørte vi med, og det har jeg heldigvis kunnet holde den stemme i så mange år. Så. Er der nogen gang, jeg ved godt, og det er bare fordi, jeg sådan lidt også selv er lidt fan, og hvis jeg selv kunne det der, så ville jeg gøre det hele tiden. Men er der nogen gang, hvor du sådan er ude at handle, eller sidder med familien? Hey, ræk mig lige salten! Nej. Du står ikke ved købmanden. Nej, det gør jeg ikke, nej. Skal en pakke smøger? Nej, altså. Nej, det gør jeg ikke. Det virker hele tiden. Altså, jeg kan nogle gange, hvis noget som er sjovt, jeg har gjort det med mine egne børn også. Nu har jeg jo børn selv også. Hvis de sidder og ser et eller andet i fjernsynet, og sidder og kigger på det, og de har ikke indset, at det faktisk er mig, så kan jeg lave stemmen lige ved siden af. Og så kan jeg se, så kigger de over og tænker, hvad, der er et eller andet her, er dig far? Eller hvis der er nogen, der godt kan genkende mig, så kan jeg finde på at sige et eller andet som Ash, og så kan jeg se, så bliver de sådan helt, oh, what, det er ham. Det er sjovt. Men ikke sådan, nej, ikke nødskøbmanden, det så jeg tror, der bliver mærkelig stemning, udenbart. Så tænker, specielt også, hvis de ikke har hørt det. Præcis. Så tænker de, når man handler det. Stakkels mand, kan du komme ud? Der er et eller andet galt. Ring efter hjælp. Ja, netop. Men det her med, du ved, at det gik hen og blev så kæmpe en succes, som det gjorde. Det var jo en installation på tv hver lørdag morgen, så kørte der Pokémon. Ja. Og det er som om, at den generation, der er vokset op med det, det har fyldt virkelig, virkelig meget. Og hvordan har det været for dig, det der mærke, okay, jeg indspiller det her, det er et arbejde, til, bum, så opleve, hvor stor en succes det her det blev. Altså, kunne du mærke det sådan i skolen og blandt venner? Og ja, fuldstændig. Det var vildt, at det tog så meget fart at se, hvordan kort gaming trading, det bare blev en ting lige pludselig. Og det bare voksede, og jeg kunne se, at det var min egen generation, som jo hang i, altså, og så kommer der nye generationer, som kommer til, og det gør der også stadigvæk, altså, det er jo helt vildt, altså, det var jeg sgu ret benovet over, og jeg er stadig stolt at være en del af, altså, at have været med til, det synes jeg. Men da du så startede der, kendte du godt Pokémon i forvejen, fordi det startede jo som et spil på Gameboy'en? Nej. Så du vidste ikke, hvad det var? Slet ikke. Altså, og dem vi indspillede med vidste lidt, men slet ikke i den grad, som vi tænkte det skulle blive til, eller hvad det kunne blive til. Så det var nyt. Altså, det var nyt for mig og for alle dem, som lavede det også. Nu snakker jeg jo tit med hvad hedder det, Meowth, Peter Selter og ja, dem fra Team Rocket, Anjord og Kirk, og de har det præcis på samme måde. Det er ret utroligt, at det er blevet så stort, og de synes også, det er fedt at have været en del af det. Altså. Ja, men det er også et stykke dansk historie. Man kan også se, at begejstringen herinde er stor, og jeg er sikker på, at dem, der lytter med, de på en eller anden måde har et meget, meget nært forhold til Pokémon. Og det er også det, der er så skørt, for nu siger du selv, at du har indspillet over 1000 afsnit. At det her med at det er blevet så, altså at det har fyldt så meget hos nogle mennesker, ikke? Har du mærket det på sådan egen krop, når du møder nogen, der på en eller anden måde er fans af det eller er vokset op med det? Ja, det har jeg. Der er rigtig mange virkelig passionerede ildsjæle derude,
Og det er et eller andet sted super inspirerende også, altså, synes jeg. Og når folk de skriver til mig, skriver, men kæmpe fan, og kan du huske den episode, sådan og sådan og sådan, og jeg må så komme til kort og sige, altså, jeg kan godt huske nogenlunde, og de, sådan et spørgsmål med, hvad din yndlingsting, eller et eller andet, og jeg er jo slet ikke lige så passioneret, som rigtig mange af jer andre er, men jeg kan godt, jeg kan virkelig godt følge det, og jeg kan også godt blive det, når jeg sidder og snakker med nogen, som er ildsjæle. Altså, så kan jeg virkelig også godt. Nu var jeg var til Pokécon også, derinde at snakke, og hvor var det vildt, altså. Det var helt vildt at se alle de mennesker, som bare synes, det var en fest. Og der snakkede jeg også lidt med Jens, som står for det, og det var ret sejt, det var det. Jamen, lad os til at møde folk en til en, som du ved, står fuld af beundring for en eller anden, der fyldt så meget for dem, ikke? Præcis, lige præcis. Men kan du huske sådan gennem tiden, nu var du selv lidt inde på det, at det selvfølgelig er svært at skelne mellem alle de replikker, der har været, men er der et eller andet, der har fyldt mere end andet for dig i alle de replikker, du har lavet inden for Pokémon? Inden for Pokémon? Bum, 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 bum. Det ved jeg ikke, altså. Jeg tror sådan, jeg tror måske i starten, hvor det var nyt, og for eksempel også den første film vi lavede, eller en af de første film, nogle af de første film vi lavede, hvor som kom i biografen, altså hed den første Mewtwo, det kan jeg ikke huske, om det var den første, jeg tror, hvilket var vanvittigt. Vi var inde i Imperial til forpremiere, og fordi det var så nyt og det var blevet så stort, så var det jo altså stor rød løber, fuld sal og op på scenen, og det var ret vildt. Og så at lave den film der, kan jeg huske, det var ret stort, altså, det var det. Men har du godt kunne holde fødderne på jorden undervejs, fordi jeg tænker, at det har vitterligt været gigantisk, det her, ikke? Mm. Så det, jeg tænker, det må også have været lidt svært, når man så som teenager der oplever den der succes, der omkring et eller andet, man selv er med i, ikke? Jo, altså, jeg synes, jeg har godt kunne holde fødderne på jorden. Det har været kæmpe stort, men jeg har jo, ligesom så mange andre stemmeskuespillere, så er vi jo i den heldige situation, at der er oftest ikke et ansigt på. Så selvom der er næsten alle kender Pokémon, så har jeg jo kunnet gå lidt i det skjulte. Og det er virkelig fantastisk. Altså, jeg kunne godt forestille mig, nu ved jeg det ikke, men altså for almindelige skuespillere, live skuespillere, at det er selvfølgelig fedt at blive anerkendt og fedt at blive kendt på gaden og så videre, men nogle gange så tænker jeg, så må det også være meget rart bare at kunne være sig selv, ikke? Og kunne gå ned i joggingtøj i Netto og handle og uden at blive stoppet eller skulle svare på spørgsmål. Der har jeg været heldig. Altså, at når jeg har set folk, der har rendt rundt og spillet Pokémon, om det er Go, eller om det er bare med kort eller andet, jamen så har jeg faktisk kunne stå lige bag dem og kigge og tænke, jeg er anonym stadig. Ja. Det har været okay. Altså. Ja, fordi man hører jo tit det her med, når børn og unge, de kommer ind i en karriere, hvor der er meget opmærksomhed omkring det, at så får de også de her op- og nedture, ikke? Jo. Kæmpe opture over den her anerkendelse, men det er også svært at administrere, ikke? Jo. Så har du været den del foruden, ja. Eller har du mærket det? Nej, jeg har været den del foruden. Det synes jeg. Altså, jeg har jo ikke fået, altså, man kalder det stjernenykker på nogen måde. Altså, hvor at hvis det havde været et, jeg kunne forestille mig, hvis det havde været et projekt, hvor jeg har haft mit ansigt på, og det har været så stort, blevet så stort, jamen så har jeg været et andet sted i dag, så helt sikkert. Så på den måde, så er jeg lidt, så har jeg været heldig. Nå, men så undervejs, ikke også? Mm. De her over 20 år, som det har stået på. Mm. Så, hvad hedder det, Asan har jo haft lidt svært ved at vinde i sidste ende, ikke? Jo. Så der har været nogle nederlag. Men nu har han jo vundet, ikke? Jo. Så betyder det også, at Pokémon er et afsluttet kapitel for dig? Altså, jeg ved det ikke. Nej, ikke umiddelbart, fordi det fortsætter jo. Der er jo stadigvæk Pokémon, og folk er jo stadigvæk vilde med det, og serien kører stadigvæk, men altså sådan rent indspilningmæssigt, så laver jeg jo ikke Ash mere. Det er jo stoppet. Altså, jeg er jo ligesom kommet videre, men der har jo ikke været sådan en, skal vi sige, en endelig afslutning på det. Altså, det blev jo en afslutning, som jeg husker det med, at det bare var, jeg skal videre, tak for den her gang, agtigt, og ikke noget med, at nu dør det helt. Så der er et lille glimmer af håb om, at håber jeg i hvert fald, at de på et tidspunkt finder ud af, ej, skal han ikke lige have en revival? Skal han ikke lige komme tilbage og så starte et eller andet? Tænker jeg, håber jeg. Jeg ved det ikke. Jamen, jeg tænker på, at vi også håber herinde, og igen dem, der lytter med. Men hvad hedder det? Når du så ser tilbage på de her mange år her, det har stået på med Ash, så er der så
Er der så nogle sådan scener eller højdepunkter undervejs, der sådan springer i øjnene, når du sådan tænker tilbage og reflekterer over, okay, den her oplevelse var vild, og det gav Pokémon mig? Altså i selve tegnefilmen, eller sådan generelt? Også fysisk, altså, fordi jeg tænker, du har været lidt ligesom her på Comic Gaming Week, men det her med, altså, kan du sådan huske undervejs, at den oplevelse her, hvor du tænker, det er jo fuldstændig crazy? Ja. Ja, jeg vil sige, som vi også talte om, da jeg var inde til den første film, det synes jeg var crazy. Og så er jeg nogle gange blevet stoppet også på gaden af folk, der genkender mig, og ikke bare på stemme, men også bare som, og det synes jeg er vildt, det synes jeg er helt sejt, altså, at der er nogen, der er så passionerede omkring det, så de rent faktisk ved, at det er mig, der laver det, og kan kende mig. Og sådan i selve tegnefilmen, i serien, tror jeg, altså i hvert fald til sidst her, hvor han rent faktisk vandt, det var lidt stort, fordi nu har jeg altså kæmpet så meget, så lang tid for det, så mange sæsoner for det, og altid blevet nummer to eller et eller andet, ikke? Altså, så og startet forfra i en ny liga i et nyt sted, det var lidt specielt også, lidt mærkeligt indspillet også, både for mig og for studiet, teknikerne, der sad og lavede det. Det var sgu lidt mærkeligt. Så jo, det har betydet lidt. Ja, det kan man forestille sig, at det havde været ret vildt efter så mange år. Ja. Men hvis vi så ser på det store billede, og det her med at være stemmeskuespiller, både i Pokémon, men også med alt det andet, du har lavet. Mm. Du kom så tidligt i gang, så det har vel på det tidspunkt ikke været en karriere, du sådan har tænkt, den stræber jeg efter, eller hvad? Det vil på en eller anden måde, uden at vide det, tænker jeg, det kommer lidt tilfældigt, eller hvordan er det sket, det der? Det kom tilfældigt. Det kom af, at jeg var med i en børnefilm, da jeg var lille. En rigtig film, der hed Frække Fride. Og så lavede jeg lidt forskelligt. Noget Pyros julekalender, en episode, og lidt reklame, og så var det så tilfældigt, at den vej, jeg boede på, der boede Tim Mehrens, som også er en stemmeskuespiller og er instruktør. Det er ham, der laver Stubbe i Scooby-Doo, blandt andet, og alt muligt andet. Han boede på samme vej, og så gik han over og bankede på døren og sagde, Mathias, kom lige, nu har du lavet det her, skal du ikke ind og lave noget tegnefilm? Og så gik han og lavede noget tegnefilm, og det første, jeg lavede, kan jeg huske, det var en rigtig dårlig fransk B-version af Løvernes Konge. Fransk? Som, ja, ja. Du talte ikke fransk? Jeg talte ikke fransk. Jeg talte dansk. Bonjour. Nej, jeg er slet ikke fransk. men det var en dårlig version, og det var der et fransk selskab, der havde til vane at gøre, når de havde de store Disney-film kom op. Så gik de ind og lavede en rigtig dårlig version, som kom ud på VHS dengang. Og der lavede jeg det som noget af det første. Og så lavede jeg en biograffilm, der hedder Lille Nemo i Drømmeland, som også var lidt speciel. Og så kørte det bare sådan rap i rap, så lavede jeg alt muligt til noget lidt større. Lavede Disney-show, hvor vi lavede Rapshack, kan jeg huske. Hvad lavede jeg? Alt muligt. Men der gik det sådan stærkt. Det var ikke sådan, at jeg tænkte, at det her det er en karrierevej. Det var simpelthen bare et bijob, sjov ting at lave. Og dem, som jeg lavede det sammen med, mange af de andre på min alder, de var enten i teateret og lavede noget der, og så kom ind og lavede tegnefilm ved siden af, og så var der mange af de voksne, som var uddannede skuespillere, og som lavede det meget fuldtid, eller bare lidt ved siden af. Ja, fordi det var også det, jeg ligesom tænkte på, at fordi der sidder nogen og lytter med her, som tænker, det kunne sgu være meget sjovt at prøve at give det et skud som stemmeskuespiller. Hvordan bærer man sig ad? Er det stadigvæk sådan, så man sender et kassettebånd til nogen og siger, hey, jeg har en fed stemme, eller hvordan fungerer det? Jamen, det kan fungere på mange måder. Det kan være måden at gøre på, at man simpelthen sender en lydfil ind af sig selv, hvor man ligesom prøver at skyde ud og sige, hey, det her kan jeg. Jeg er ikke bange for noget. Det er det vigtigste, at man rent faktisk tør performe. Ikke så meget, hvor mange stemmer man har. Som ofte så har man egentlig kun brug for sin egen stemme. Men det, at man tør, at man kan... man tør råbe og skrige. Man tør græde lidt på kommando. Man tør skrige ud. Og når du siger tør, er det så fordi, at du ved, at du står i en situation, og så sidder der 2-3 lydteknikere, og så det der med at, du ved, at på en eller anden måde slippe den der kontrol der, og så bare... Så, hvordan ville det lyde, hvis du stod i et studie? Hvis jeg stod i et studie? Ja.
og skulle performe. Ja, præcis. Jamen altså, så vil det være, at der er en instruktør, så har jeg jo, jeg har jo som ofte instruktør og en tekniker, der sidder, og så sidder jeg inde på den anden side på en boks, og så har jeg jo ligesom her en skærm, hvor at det original kører, og hvor at hvor jeg har det engelske i det ene øre, jeg har musik og lyd i det andet øre, og så hører jeg mig selv også. Og så har jeg et manuskript foran mig, og så skal jeg prøve så godt som muligt at efterligne originalkarakteren. Både på stemmemæssigt, men også længdemæssigt, og selvfølgelig også skuespilmæssigt. Det er rigtig svært, hvis instruktøren ligesom skal hive skuespillet ud af mig. Det er svært nok i forvejen at kunne ramme længde og kunne ramme stemme, men hvis jeg også skal hive det ud af mig, at jeg ikke lige kan græde på kommando, eller jeg ikke lige kan kan grine på samme måde, så er det meget, meget svært. Meget, meget svært. Så derfor så er det noget, man lægger ret stor vægt på, at skuespillet er der. Og så kan man altid fidle lidt med længderne, eller med selve indspilningen. Ja, fordi jeg tænker, at det er nok det, som for de fleste, inklusive mig selv, jeg har været så heldig at få et par små cameos rundt omkring. Mm. Men det der med, at man er hæmmet af, at du ved, at jeg skal da ikke lyde som sådan en lille fjollet mand, eller hvad det er. Og der er man jo bare hæmmet, hvis ikke man smider den der, ikke? Ja, lige præcis. Og ja, man skal ture og at kaste sig ud i det. Og så er der, hvis man gerne vil, så er der jo også et par studier, som tilbyder sådan nogle dubbing-kurser, hvor man kan komme ind en dag eller flere dage, tror jeg faktisk. Det koster nogle penge, men altså, så kan man komme ind og blive instrueret i det, og man kan få ligesom et sample med sig selv, som man kan sige, hey, den kan jeg sende ud og vise. Og jeg ved, at der er nogen, der har gjort det, som hvor det er lykkedes, hvor de er kommet ind og har lavet nogle enkelte roller rundt omkring, så det kan lade sig gøre. Jamen, fordi når jeg ser det, så virker det også som om, at i virkeligheden er I en lille lukkegruppe, ikke? Jo. Der er dig, der er Lars Thiesgaard, der er Jens Jakob Tyksen, der er Mads Knarborg. Altså, der er nogen, som virkelig, virkelig bliver brugt til meget, ikke? Ja. Og der tænker jeg bare igen, at det er lidt ligesom, hvis man gerne vil være YouTuber, så er der en lille gruppe, man skal ind i at være en del af, eller sådan. Altså, er det ikke pisse svært at trænge igennem? Jo, det er det også. Og vi er et par håndfulde, som ligesom laver det fast. Og det kan vi gøre, fordi at vi har gjort det så mange år, og vi er hurtige, og det er igen ligesom alt andet, så handler det jo også om penge. Der er et budget, som vi skal være ramme indenfor, og jeg og Jens Jakob og Lars og alle andre, vi kan lave mange forskellige stemmer, og vi kan gøre det hurtigt. Og det er jo helt klart at foretrække i forhold til, hvis der kommer en helt ny, som så hvor det er super forfriskende, der kommer en ny stemme. Og det tænker jeg også, nogle af jer, hvis I har set nogle tegnefilm, så kan I høre, hov, det er da den samme, der har lavet det der, eller det er jo ham, der også har lavet den der. Hvor nogle gange, så kommer der en ny stemme ind, og det vælger man nogle gange at bruge penge på, og sige, hey, ham eller hende er ikke lige så hurtig som Mathias, men til gengæld, så er det noget nyt, og det vil kunden gerne have. Og så det fungerer også. Men er det et projekt, som egentlig bare skal skyde sig sted, uden det skal lyde forkert, men hvor budgettet ikke er så stort, så tager man ofte de skuespillere, som er hurtige, og som ved, det kan vi gøre inden for budgettet. Og der bliver det jo så de der håndfulde af mennesker, der laver det. Og det er sjovt, ikke? Fordi når man sidder som jeg selv og alle mulige andre, der er meget passionerede omkring et eller andet, så bliver man altid lidt, man rammer den der mur, som egentlig er ret kynisk, hvor det handler om økonomi, ikke? Det gælder jo i alle aspekter, så om det er at man forestiller sig, at der er nogen, der bare synes, at det er det bedste og mest romantiske i verden, så i virkeligheden, så sidder der nogen bagved, som styrer pengene, ikke? Jo, lige præcis, og det er det, der er så svært, for vi skal også balancere i det nogle gange. Altså, vi har lavet en serie også, som nu skal jeg huske, hvad pokker var det, den hed? Det er også lige meget, det kan være, jeg kommer på det lige lidt, men som var, altså, det som vi vil kalde en B-serie. Det var ikke noget særlig godt, synes vi i hvert fald. Men det synes rigtig mange andre, at det var super godt. Så er det måske meget godt, at du kan huske, hvad den måske. Men der kan jeg huske i hvert fald, at der var budgettet heller ikke særlig stort. Men til gengæld, så var fanskaren rimelig stor. Så der skulle vi ligesom balancere i, okay, vi er nødt til at gøre det her godt inden for pengene. Og i starten, der lavede vi en masse fejl. Fordi budgettet ikke var så stort, at vi kom til at bytte rundt på nogle roller, hvor at, blandt andet mig, hvor at jeg spillede en rolle den første sæson, og så næste sæson, jamen det skulle bare gå stærkt, så der pludselig blev jeg en anden rolle. Og den rolle, jeg var,
var ikke den samme, og det var simpelthen fordi, at forarbejdet bare ikke var gjort godt nok, og der ikke var tid til det. Men det fik vi ellers også at vide, altså af folk, der havde skrevet ind, sagt, det der, det er ikke i orden, og sådan, hvor vi ligesom må tage til efterretning og sige, okay, vi er nødt til, at der skal sættes flere penge af til det her, hvis det skal være i orden. Så ja, det sker også. Har du nogensinde prøvet det? Altså, det går ud fra, at du har. Altså, du har en tegneserie eller en film, hvor du lægger stemmer til flere karakterer. Ja. Har du så prøvet det? Du har en samtale med dig selv. Altså, at karaktererne møder hinanden. Ja, det har jeg. Optager du det så i et hug, eller optager du det flere gange? Man kan godt optage det i et hug, hvis man er rigtig sej, men så skal stemmerne også være sådan meget forskellige, ikke? Så skal det være, den onde eller et eller andet. Nu kommer du her, jeg gider ikke mere, jeg får min hævn. Og så kan det være den lille, der bare, jeg vil ikke, kom nu, please, du skal gøre det for mig. Så kan man godt skifte mellem de to der, men ellers så plejer man sådan at skille det op, ikke? Så tager vi den ene først, og så den anden bagefter. Jeg gad så godt kigge ind i hovedet. Der, når det sker, altså det der med, man føler sig, at nu er slået under, nu er en lille bitte sød en, der gerne vil hjælpe, ikke? Jo, det er meget sjovt. Nu har vi talt rigtig meget om Asik, og vi har desværre ikke så meget tid tilbage, men ved jeg, hvis du sådan selv skal bedømme, hvad har så været din favoritkarakter at spille, hvis du sådan kan huske det i de hundredvis af mange indspillinger, du har lavet? Ja. Min favoritkarakter, altså jeg er nødt til at sige Ash, fordi jeg synes, det er så stort. Det har jeg gjort så mange år, og det har betydet så meget, og det har været en stor del af mig også at lave. Når folk spørger, hvad jeg har lavet som tegnefilm, så kan jeg altid sige Pokémon Ash, og det kender alle. Men ellers er sådan fede personlige ting, som jeg også snakkede om, en man også lige kan sætte flueben ved, det er også altså, Terry McGinnis i Batman. Det er fedt at have været Batman. Og så vil jeg sige, så er der sådan noget mere, skal vi sige, sådan nørdede ting, hvor at det er som ofte dem, hvor man selv synes, det er, hvor det er rigtig, rigtig sjovt at lave indspillet, så bliver produktet også derefter. Og vi lavede blandt andet en, og det er ikke så mange, der kender den, som hedder Flapjack. Den kørte på Cartoon Network, og den var simpelthen så politisk ukorrekt, og så syret et univers af han om en lille dreng, dem der kender han om en lille dreng, som er den der helt lille dreng. Han taler meget uskyldigt. Flapjack, jeg elsker at være her. Der var altså mange af dem der, hvor det... Ja, men han var bare sådan en lille... Han grinede sådan her som en delfin. Og hans bedste ven, det var Kaptajn Canalius, og de boede begge to inde i en val, og det eneste, det handlede om, det handlede om, at de skulle finde slikøen, og de elskede slik. Og det var så syret, og så, som sagt, politisk ukorrekt. Det var virkelig så sjovt at indspille og lave, og vi grinede simpelthen så meget, og produktet blev også derefter. Det var virkelig sjovt. Den husker jeg tilbage på som værende rigtig, rigtig skæg. Men ellers alt, hvad der har kørt i Disney-show, har været med i det, for dem, der kan huske det. Det var også fedt at være... Er det kun et år siden, at det blev lukket ned? Jo. Men altså, der er jo nogen, der er lidt yngre. Men jo, altså, har været med fredag aften klokken 7. Fedt, altså. Super sejt. Har dine børn så siddet og set med, og sådan, vidste det var dig, eller ikke var dig? Eller sådan? Ja, altså, de har set med. Og nu er de blevet så store, de er 8 år, så nu kan de godt, når de sidder og ser et eller andet, kigge over på mig og sige, far, det er dig. Så siger, ja, det er det. Men der var også en gang, hvor de ikke kunne, og så kunne jeg lave det der trick med lige at efterligne stemmen. Hvordan har det så været, det der med, at for jeg forestiller mig lidt, at du må være lidt stolt over, at dine børn sidder og kigger på et eller andet, du har lavet, ikke? Ja. Men stadigvæk er de vel i en alder, hvor de synes, det er meget cool. Ja, helt bestemt. Helt bestemt. hvor det er, du ved, nogle børn, når de kommer op i den lidt oprørsalder, ikke? Jo. Det er bare... Far. Ja, hold nu op. Ja, præcis. Ligesom as, når du henter mig. Nej, men det er til gengæld stadigvæk fedt. Når jeg skal overaflevere børnene eller hente børnene, så bliver jeg lige stoppet et par gange. Altså. Prøv lige at sige som as. Ja, der kan I se, drenge. Ja, præcis. Det er ret sjovt. Er der så, sådan afslutningsvis for mig i hvert fald, er der en stemme, du gerne vil have lagt, eller gerne vil lægge? Er der en eller anden karakter, hvor du selv tænker, den kunne være fed lige at have fået på CV'et? Som jeg ikke har lavet? Ja. Som jeg gerne vil? Kan du være en, som har været der, eller en, du godt kunne tænke dig at lave i fremtiden? Altså, jeg kunne da godt tænke mig, nu snakker du om Jens Jacob Tyksen, altså, jeg kunne have lavet Svampebob, det kunne da være meget fedt, fordi det er også, der er jeg med som alle mulige karakterer, men kunne være fedt at have lavet den. Og vi har snakket om, at hvis Svampebob, jeg snakker med Jens om, at hvis han en dag ikke kan mere, så vil han gerne have mig til at tage over.
Jeg kan sådan lidt ala svampe. Hvordan lyder den? Men det er sådan Patrick, du ved ikke, at du, jeg vil så gerne det her. Altså sådan lidt derhenad. Han siger, det kan vi godt lige fiddle lidt med, hvis det er. Så hvis han en dag ikke kan mere eller vil mere, så er jeg klar. Så er jeg klar på den. Ja. Så går du i træningsleje. Ja, fuldstændig. Så må jeg lige dreje den ind for det rigtige. Ja. Nå, men Mathias, vi skal til at have nogle spørgsmål fra publikum, der sidder her. Jeg vil lige sige, oven i købet et par præmier til et par spørgsmål. Hvis Asan nu skulle sige, nu er det tid til spørgsmål, hvordan vil det lyde? Hvad han siger? Okay, venner, nu er det tid til spørgsmål fra alle jer derude. Jeg er klar. Og så en, der rækker hånden op. Ja. Jeg vælger dig. Kom så, Pikachu. Nu skal vi skal lige have Amulie eller en af de andre der ned med en håndmic. Og så tænker jeg, så tager vi lige... Og en håndmic, altså. Ja. Og jeg kan simpelthen ikke se deroppe, om der sidder en deroppe. Men hvis der lige er en af jer, der er søde deroppe, og finde en håndmic, så vi også kan høre, hvad I siger herinde i salen. Også dem, der lytter med derude. Så vil det være super fedt. Mm. Men indtil da, ikke også? Og det er bare fordi både jeg tænker, dem, der sidder her, og dem, der lytter med, og jeg selv synes jo bare, det er sjovt, det der med, at du går over i alle de der stemmer der, ikke? Mm. Så hvis du nu tog to af dine karakterer, der havde en samtale, altså for eksempel Ash, ja. Og hvad er den hedder for Kim Possible? Ron Unstoppable. Ja. Ja. Hvis de to havde en samtale. Ja. Hvordan vil det sådan cirka lyde? Jamen det er jo det man skal huske, fordi det er jo det langt siden jeg har lavet Unstoppable. Så Unstoppable, han var bare lidt ala mig selv. Hey Kimpi, hvad så? Skal vi gå ud og lave et eller andet, Kimpi? Så det er nogenlunde det samme, ja. Hvor Ash, han ligger bare lidt højere. Ja. Så det er ikke engang så forskelligt. Så hvad for en stemme, tænker du, differentierer sig så meget fra Ash? Så der vil det... Jamen, så skal jeg jo over i lidt dybe noget, ikke? Og jeg har jo lavet nogle bad guys, som er den her lidt mere... growlede ting. Så hvis det skulle være sådan noget, så, som vi også har lavet nu her, så vil jeg jo sige Pikachu, jeg vælger dig! Og så over i: det kan godt være, du vælger mig, men jeg vælger ikke dig. Du tror, du er noget særligt, men det er du ikke. Altså, så. Fedt af Pikachu, lige pludselig er så voldsom der. Ja, lige præcis. Ja. Nå, men har vi fundet en håndmic der, cool. Det er fedt. Så nu er vi også klar til nogle spørgsmål fra publikum. Så lad os bare tage ham fyren, der sidder der, som vinker Nej. I med sine spørgsmål. Du får lige mikrofonen over til dig, så må du gerne lige starte med at sige, hvad du hedder. Du får lige mikrofonen over, sådan. Jeg hedder Shouty. Og spørgsmålet, du skal lige have mikrofonen. Vi skal lige have mikrofonen helt over. 2 sekunder. Er den tændt? Måske. Den burde være tændt. Den er tændt. Ja. Så helt over med mikrofonen, Thomas. Den er tændt. Ja. Jeg hedder Shouty. Jeg vil bare spørge, om du som Ash Ketchum stemme kan sige: jeg er Ash Ketchum fra Palletown. Ja, selvfølgelig. Jeg hedder Ash Ketchum. Jeg kommer fra Palletown. Og det er min makker Pikachu. Okay, det var mere et request på bare få det mere. Ja, det er fint. Der er nogle spørgsmål, vi har også. Vi har også fyr lige ved siden af der. Der er mange. Der er en del. Ja. Op med hånden, hvis det er. Sådan rent økonomisk, bliver du betalt for en opgave, eller har du også rettigheder over royalties, i forhold til, hvor mange gange det bliver afspillet? Ja. Spørgsmål. Godt spørgsmål. Jamen, så som stemmeskuespiller, der bliver vi betalt, per time. Og... raten for det er meget forskelligt. Det afhænger helt af, om det er biograf, eller om det er til tv, om det er til internet, eller hvad nu der er at bruge. Så det er meget forskelligt, og så får vi også nogle royalties, ligesom alle andre skuespillere. Så når det kommer ud, bliver sendt ud, afhængig af hvor mange gange det bliver spillet, så får vi også et lille beløb deraf hver gang. Så en gang om året, ligesom alle andre skuespillere, så får man et royalty check, en royalty beløb. Men ellers så kører det sådan per time. Og så er der nogen af de større skuespillere, som man gerne vil have til de større projekter. Altså ligesom Eddie Murphy har været inde og lave i Shrek eller hvad nu. Så de får nogle gange bare et engangsbeløb. Siger, hey, du laver det her. Vi ved ikke, hvor lang tid det tager, men du får det her beløb for det. Men stadigvæk med royalties. Jeg tænker, at de der royalty-checks, de må næsten være som en lottoseddel. Ja. Kan du huske et år, hvor du tænkte: okay, det var god. Ja, det kan jeg godt. Hvor at man, jeg aner ikke, hvad der kommer. Jeg aner det ikke.
Og igen afhængig af, hvor meget man har lavet i løbet af året. Men ja, der har der været et par år, hvor man har tænkt, hold da op mand, det var sgu da fantastisk. Der kommer lige et par ekstra julegaver her, super. Men det er aldrig til at vide. Aldrig til at vide. Skal vi lige tage nogle flere spørgsmål? Og bare op med hånden. Så, der var et der. Husk at sige, hvad du hedder. Jeg hedder Emil, og jeg vil bare godt spørge om, ved I hvad, at Ash Ketchup fik for en Pokémon af nogle fossiler? Hvad han fik for en Pokémon af hvad for noget? Af fossiler. Fossiler? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Ved du det? Har du et godt bud? Ja. Ja? Det nok... Hvad for en tror du? Det er agtig en fisk på en måde, og så er det også lidt anderledes. Er der nogen, der ved det? Er der nogen, der ved det? Måske. Ja, jeg ved det. Er der nogen, der har et godt bud? Der er i hvert fald en der, der mener det. Okay. Og også, hvad hedder det, igen, hvis I har spørgsmål, så ræk lige hånden op. Dragonfish. Dragonfish. Dragonfish, okay. Ja. Stærkt. Jeg er glad, der er nogle gode Pokémon-fans der i... Så fedt. Samme bud. Okay. Ja. Nå, men er, er der nogle flere spørgsmål, så op med lappen. Muni, hun render rundt og vinder. Jeg har haft hånden op i et stykke tid, tror jeg. Ja. Skal vi starte med at sige, hvad du hedder? Jeg hedder Martin. Mit spørgsmål er, at der er nogle episoder, der ikke blev dubbet af Pokémon. Hele Johto-regionen. Ved du hvorfor? Nej. Jeg ved ikke hvorfor, jeg ved det faktisk godt. Der er i Johto-regionen, og så er der jo også nogle episoder, man har taget tilbage af andre hensyn. Blandt andet så var der et par episoder, tror jeg, som handlede om en tsunami faktisk, og det kom lige efter tsunamien var sket for i 2001 eller sådan noget, tror jeg, det var, jeg kan huske det. Så det tog man af naturlige årsager tilbage, det dobbede man ikke. Men nej, jeg ved ikke hvorfor, at der er nogen, der ikke er sendt videre. Jeg ved det faktisk ikke. Vi har et til spørgsmål. Ja. Mit navn er Kasper. Min store drøm er at lægge stemme til Pokémon. Har du et godt råd til, hvordan man ligesom kan blive bedre til stemmeskuespil? Ja, altså, som sagt, jeg vil sige, prøv at slå op, hvis du går ind og så se sådan noget dubbingkurser. Det vil jeg gøre, hvis jeg var dig. Og så skriv til dem, prøv at komme ind og så se, om det er noget for dig, om det fungerer. Og ellers så prøv at skrive ind til studiet, de hedder Ayuno, dem der laver det. Skriv og fortæl din historie, og så kan du være heldig, at de siger, okay, prøv at komme ind, og så snakker vi sammen. Det er mit bedste bud. Men Mathias, er der en idé i at sidde foran skærmen, og så for eksempel, så ser man et eller andet, der kører, og så prøver at sige, altså ligesom man nu vil forestille sig, at de snakker derinde? Ja, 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 bestemt. Det er jo bare, det er jo træning et eller andet sted. Øv. Ja, altså jeg kan huske, da jeg var lille, inden jeg begyndte på tegnefilm, altså jeg var jo lige så opslugt af det, som jeg er nu. Og der sad jeg da også og snakkede med, og skrejede ud fuldstændig. Så ja, det er jo bare en del af det. Jo mere du er inde i tegnefilmsuniverset, desto bedre. Optog det på kassettebånd? Ej, dog ikke, men ja. Hey, ass. Ja, fuldstændig. Ja. Jeg tror, vi skal gøre svaren en smule kortere, så vi kan nå alle. Ja. Hej, jeg hedder Camilla. Hej. Jeg vil gerne spørge, er der nogle gange, hvor du måske sådan hører et eller andet tilfældigt og tænker... Er det mig, fordi stemmen måske er så langt væk fra din normale, eller noget, du ikke har lavet super meget? Enten at du så kommer i tanke om, når jeg har lavet det her, eller det havde jeg fuldstændig glemt, jeg overhovedet havde været med til. Ja, det er også et godt spørgsmål for jer. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, det sker, og det sker ret ofte. Er du ikke ved, hvad det er? Er det dig, der har gjort det? Ja. Ja, og det er jo det der med, at jeg laver, nu snakker vi korte svar, jeg skal nok prøve at gøre det kort, men altså, når jeg er inde og laver en session tegnefilm nu her, så går jeg ind 3 timer ad gangen, og som ofte, så laver jeg ikke kun én tegnefilm, så laver jeg 5 tegnefilm, 5 forskellige tegnefilm, hvor jeg bare er med i sådan en lille birolle i et eller andet, og noget, som jeg har lavet for 10 år siden, jeg kan simpelthen ikke huske det, at jeg har lavet, jeg kan ikke huske karakteren, men så er der heldigvis nogle ildsjæle, som laver dansketegnefilmstemmer.dk, og de er simpelthen så seje, dem der laver det. De har simpelthen lavet en opgørelse over, hvad der er blevet lavet. Så nogle gange, så kan jeg jo gå ind, hvis jeg har glemt, så kan jeg gå ind, og så kan jeg altså, slå mig selv op, og så kan jeg se, yes, den har jeg lavet før. Det er ret sejt. Altså. Det er fedt, det der med, at du skal gå ind og slå op, hvad fans har skrevet, du har lavet. Sådan, ja. Nå, det er det, jeg har lavet. Okay, super. Jamen, det er jo, ja. Ja. Og de her, jeg tænker, at vi tager, to-tre spørgsmål tilbage på salen, så vi skal have nogle hurtige svar. Hej, jeg hedder Benjamin. Jeg vil gerne stille et spørgsmål. Hvordan føles det at lægge stemmen til Ash i Pokémon? Det føles ret sejt.
Det gør det. Det er sjovt hver gang, jeg har lavet det. Og jeg håber, jeg kommer til at lave det igen. Men det holder aldrig op med at være fedt. Så det er sejt. Så har vi et spørgsmål herover. Ja. Hej, jeg hedder Mads. Jeg vil gerne spørge om, hvis du var i Pokémon-universet, hvorfor en starter vil du så vælge? Hvorfor en vil starte med at vælge? En starter. Ja. Der vil jeg jo gøre, ligesom jeg gjorde. Må det ikke ville have taget en må det ikke have været Charmander, tror jeg. Det tror jeg, jeg ville starte med at tage. Pikachu kom jo til mig. Altså, det blev den, jeg valgte, ikke, til at starte med. Men jeg synes, Charmander er fed. Yes, så Charmander. Ja. Ja, jeg hedder Oliver, og så vil jeg spørge, den nye Pokémon-sæson, hvor det foregår i Paldea med helt nye karakterer, er der nogen fra tidligere sæsoner, der er med i den, eller er I alle sammen bare gået videre fra det? Som jeg ved, så er der vist ikke nogen fra tidligere sæson, der er med. Og det er vist helt bevidst, at man fra Pokémons side også prøver, at nu vender man et nyt kapitel, prøver man noget andet. Så de har simpelthen sagt, at de samme stemmeskuespillere skal ikke være med. Og hvis de skal være med, så skal det være en helt anden stemmeleje. Noget helt andet, sådan, så man ikke kan genkende det. Så nej, desværre. Jeg vil gerne, men og så alligevel, jeg vil gerne fortsætte som Ash. Altså. Skal vi tage et sidste spørgsmål? Der er lige en foran dig der, Monika, at se. Yes. Hvad hedder du? Philip. Jeg kan spørge om, det er den der sidste serie, der, den der helt slutserie. Ja. Husk, hvad for nogle Pokémon, der var i den første episode? Den første episode i slutserien? Nej, kan du? Nej. Nej. Igen, der sidder nogle eksperter herinde. Ja, men det er det. Der er nok nogen, der kan huske. Er det rigtigt? Ja. Ja, men det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, altså godt lavet. Det er godt lavet. Vi har en lille ekspert siden af det. Ja, og jeg tror også, igennem tiden, igennem sæsonerne, der har hvor mange Pokémon har jeg haft? Puh, det ved jeg ikke. Altså, efter hver endt sæson, når jeg har været i en liga igennem, så har jeg jo afleveret alle mine Pokémon til Professor Oak. Så jeg tror, at han har en del Pokémon i sit stunde derhjemme. Og Mathias Klinske. Mathias Klinske, a.k.a. Ash. Vi skal til at runde af, men jeg bliver også en personlig nysgerrig på, fordi, og det er i virkeligheden meget mere måske dybt spørgsmål, fordi det er meget omfattende. Vi har haft det et par gange i løbet af Copenhagen Gaming Week her. Men det her med, du ved, at AI er jo kommet, og i teorien, og egentlig også i praksis, så kunne man tage din stemme, og så kunne man lægge den ud, og så kunne man, du ved, så kunne man lave Ash, eller hvem nu du har været. Ja. Er det en frygt som stemmeskuespiller, det her med, at AI kommer ind og kan, hvad det kan? Okay, jeg skal prøve at gøre det kort, for nu har vi ikke så lang tid, men en lille smule, ja. Fordi som du siger, ja, du kan jo bare tage min stemme, og så lægge den ud. Og hvis de laver det en lille smule anderledes, jamen, så har jeg jo i og for sig ikke nogen rettigheder som sådan. Så er det jo bare en anden stemme. Det der er med det, at AI er ikke så godt endnu til, at det vil sådan rigtig kunne lade sig gøre, til bare at kunne tage for eksempel den, der laver Ash på original, eller på japansk, eller på amerikansk, og så bare lave den direkte om til min stemme med det, han siger. Fordi at sådan nogle ord som for eksempel, hvis vi skal oversætte flagstang, det vil man sige som flagstang, så er sådan nogle ting der, og nogle variationer i det danske sprog, som ikke helt fungerer så godt, og som er svært. Så du kan ikke helt gøre det en til en endnu, men vi nærmer os, og ja, det er en frygt, at det måske kommer til at tage over på visse projekter. Men på de større projekter, store projekter, biograffilm og måske også dem, hvor man putter lidt ekstra penge i, der tænker vi, at de stadigvæk vil have rigtige skuespillere ind. Så det håber jeg. I hvert fald spændende at se også det der med, hvordan man lige sikrer sin egne evner og talenter. Ikke? Jo. Tusind tak til de to dygtige herrer. Lad os give dem en kæmpe hånd.